Nøglen til mor er inspireret meget direkte af en oplevelse, jeg selv har haft i mit eget liv. Min mand og jeg har købt og solgt ejendom mange gange efterhånden, fordi jeg er sådan en nomadetype, der godt kan lide at indrette nye boliger. Og derfor har vi selvfølgelig været i kontakt med rigtig mange ejendomsmæglere. Nogle er smart i en fart, nogle er virkelig, virkelig søde og lyttende, nogle er tunge at danse med, det er meget forskelligt. Men fælles for dem er jo, at det er en stor tillidserklæring, at man giver sin nøgle til et fremmed menneske, som så mere eller mindre har fri adgang til ens hus. Og der var det så for flere år siden, at der skete det, som ikke må ske, at jeg kom ind i den bolig, vi havde, og afslørede ejendomsmægleren, som lå og havde sex med en ung kvinde, der bestemt ikke var hans kone. Og jeg blev selvfølgelig rasende, og vi sagde kontrakten op, og det ene med det andet. Men den historie har levet videre i mig igennem flere år. Og på et tidspunkt, så måtte den jo bare ud, og så har jeg selvfølgelig skrevet den fuldstændig om og gjort dramaet større, end det egentlig var. Men det er den, der ligger til grund for nøglen til mor.